blev der et par gode kampe, tror jeg, de fleste vil sige, som du har præsteret. Hvordan er det at være i lige nu her, også i forhold til den besked, du fik for nogle uger siden efterhånden? Jamen, altså, den besked, jeg fik for nogle uger siden, den fylder ikke noget for mig. Det, der fylder noget for mig, det er at slutte godt af. Og vise, at jeg vil det. Jeg kunne også have taget skeen i den forkerte hånd, og så bare været ligeglad. Men det er ikke sådan, jeg er som person, og det er ikke sådan, som jeg er som type. Og det kunne jeg aldrig finde på at gøre over for en klub, der har betydet så meget for mig. Det er vel alt andet lige også vigtigt for dig at have skeen i den rigtige hånd, med tanke på, at du står uden klub til sommer, og så gør dig attraktiv på den måde. Jo, selvfølgelig. Altså, det er jo en, hvis man kan sige det sådan, en win-win. Det gælder om at vise mig selv godt frem, og det føler jeg også, at jeg gør. Og samtidig, så, som jeg også lige nævnte lige før, så betyder det også noget for mig at gå ud af fordøren her, ikke gå ud af bagdøren. Når man kigger ud over landskabet af FCK-spillere, så har der været de der erfarne fyrtårne, som har dukket op på det seneste, og måske ikke så mange, som folk kunne have drømt om, men du har været en af dem. Vi har også haft dig som man of the match i flere kampe. Hvordan ser du selv på det? Jamen, altså, som jeg sagde før, så går jeg ind til hver kamp for at gøre det så godt som muligt, og så længe jeg er FCK-spiller, det her efterhånden udtalt rigtig, rigtig mange gange, så giver jeg alt, hvad jeg overhovedet har for den her klub. Og som vi også var inde på lige før, så gavner det også mig selv i, at jeg skal ud og finde nye arbejdsgiver. Så det er en win-win-situation for mig. Og hvad vil du sige til dem, der siger, at der er flere, der ligesom dig, burde tage skeen i den anden hånd og steppe op? Det har jeg ikke nogen kommentar til. Hvor står du i alt det der med at finde en ny arbejdsgiver? Jamen, det står jeg fint i. Vi kigger så småt rundt. Lige nu har jeg ikke super meget fokus på det, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi vi har et hængeparti i Superligaen, så det der er alt min fokus, den er lige i øjeblikket. Og så ved vi jo, at når vi ligesom nærmer os sæsonafslutningen, så kan det være, at der kommer noget mere konkret på bordet. Er der jo et eller andet, en eller anden form for trodsreaktion? Jeg mindst også, at jeg har set din tvilling være i nogle situationer, hvor han også har været uden kontrakt, og så, eller så brændt banen af. Er der noget ekstra ild i sådan nogle Ankersen-brødre i sådan en situation? Nej, det synes jeg ikke. Jeg ved ikke lige, jeg kan ikke rigtig svare fra hans vegne, hvorledes... Jeg synes ikke, det er nogen trodsreaktion. Jeg synes, jeg har gjort det godt. Hvis du også tager tanke hele sidste efterår, hvor jeg spillede Champions League. Jeg spillede rigtig godt, så jeg synes egentlig bare, det er de samme dyder og den samme personlighed og mentalitet, jeg kommer ind med til det her forår. Nu er det bare fordi, nu er det officielt kommet ud, kan man sige, for noget tid siden, at folk måske lægger lidt ekstra mærke til det, men jeg synes egentlig, jeg har præsteret og forsøgt at gøre det så godt, som jeg overhovedet kan i alle kampe, og det er også uanset dengang, det var uafklart. Før vi kendte den her besked, som du så fik, eller vi andre fik i hvert fald for nogle uger siden, der har vi jo sådan løbende diskuteret truppen, når der er vinduer osv., og snakket om, i hvert fald hos os, at vi troede ikke, at du synes, du skulle nogen steder. Jeg har indtryk af, at du har det godt, og også privat er et godt sted, sådan helt bogstaveligt talt også. Hvad tænker du om, at der så skal ske noget andet nu? Jamen, altså, jeg har også, det er klart, jeg havde jo gerne set mig selv fortsætte her, det har jeg også udtalt, og jeg vil rigtig gerne være blevet. Jeg synes, jeg har rigtig meget at bidrage med, både på banen, men også specielt i den grad uden for banen. Så at jeg ikke skal være her, det er selvfølgelig ærgerligt, men omvendt, så kan man sige, det vil jo også være dumt at ligesom have en Ferrari stående i garagen, der har udløb, den 1. maj, og så bruger man den ikke, fordi den er udløb. Man kan lige så godt bruge den, indtil man skal aflevere den tilbage, og det er jo det, som klubben har valgt i det her tilfælde. Hvor mange fortæller dig, Pete, bliv nu ekstra, noget ekstra, tag en kontrakt mere, og FCK, kan de ikke ombestemme sig og sådan noget? Hvor mange gange hører du det? Jamen, fans og... hele tiden, og det er super dejligt med den støtte, der er og sådan noget, men det er jo desværre ikke fans, der bestemmer. Det er jo nogle andre, der skal sidde og tage de der beslutninger, men... Jeg synes, det er dejligt at vide, at jeg er værdsat, og folk de sætter pris på det jeg gør. Er der det vildeste scenarie, fodbold er en vild verden, er der et vildt scenarie, hvor PC prikker dig på skulderen og siger, vil du være, den tager lige mig igen, lad os tage et år mere. Forestiller du dig det?
Nej, det forestiller jeg mig ikke. Om det sker, det må I have gode grunde at snakke med ham om, men nej, det er ikke noget, som jeg tænker over. Har du snakket med Jakob om ligesom på en eller anden måde at slutte af sammen et eller andet sted, altså hvor end det kunne være, altså det der med at kunne få lov til at slutte fodboldkarrieren sammen? Nej, det har vi ikke snakket om endnu. Jakob, han har stadig kontrakt et år i Horsens, så må vi se, hvad der sker derefter. Men lige pt, der har vi ikke snakket om det. Hvis du nu sådan vurderer dig selv som spiller, og det du har præsteret, og jo i perioder i den seneste tid har været den i forsvaret, hvis jeg må være lidt grov, der fungerede. Har du så indtryk af, hvis det ikke er det spilmæssige, hvad det så er, der gør, at du ikke skal fortsætte? Ja, jeg har nogle teorier, men dem vil jeg gerne holde for mig selv. Alt det fodboldtekniske og sådan nogle ting vil jeg helst undgå at komme ind på, men jeg synes, jeg har bevist, at jeg skal spille. Det kan jeg sige. Samtidig så synes jeg også, at jeg har vist storsind i form af, at jeg også har udtalt, at jeg godt kan leve med en gang imellem ligge og spille. Og det var ligesom det, som jeg, hvad skal man sige, havde bygget på, dengang vi begyndte at snakke omkring, om der skulle ske noget eller ikke. Men det blev desværre noget andet. Nu har du fået et par startpladser. I forhold til den sådan besked, man får, er du så lidt overrasket over, jeg tror ikke, du er overrasket over selv, at du har kvaliteterne til at starte ind, men er du overrasket over i kølvandet på det, at det så er din vej, man har kigget? Jeg vil ikke sige overrasket, for hvis du bare går en sæson tilbage, så er jeg i samme situation, men begyndte at spille i mesterskabsspillet også. Det ved jeg ikke lige hvorfor. Det må jeg spørge nogle andre om. Det er lige før jeg vil sige, at det er også to sæsoner tilbage. Tror jeg også, jeg sidder lidt ude og begynder at spille i mesterskabsspillet, så de sidste mesterskabsspil, der har jeg stort set spillet. Så jeg ved ikke, om der er noget overtro i det, eller om det bare er, fordi jeg er en god spiller. Men der har også været lidt billedet i nogle europæiske kampe på et tidspunkt, hvor man virkelig havde brug for dig, at du blev hævet ind og præsteret big time. Hvordan er det, at ligesom blive ved med at vise, at jamen, når du bliver hævet ind, så er det ikke bare godt, men rigtig godt? Jamen, altså det er sindssygt dejligt at bevise over for mig selv, at jeg kan være med, og jeg kan præstere på den hylde, og selvom jeg i nogle tilfælde har været ude en måned, eller ude halvanden måned, eller længere tid, jamen, så kan jeg gå ind og falde tilbage på min erfaring i forhold til, hvordan sådan nogle kampe de skal spilles, og hvordan temperaturen er i de der kampe. Så det eneste, der betyder noget for mig, det er ligesom at bare bevise over for mig selv, at jeg kan være med. Hvis vi så kigger på den aktuelle situation for holdet, så står I en situation, hvor I kan ende med bronzemedalje om halsen, men også i en situation, hvor I på en fjerdeplads kan ende uden for Europa. Hvad tænker du om det? Jamen, det vil være en katastrofe, skulle jeg lige så sige, at ende på en af de pladser. Jeg tror, må jeg lige er tredjepladsen, så er det noget playoff. Ja, det er mod syvendepladsen. Ja, ja. Der er noget med noget pokal og noget, ikke? Men sandsynligvis, ja. Ja, altså det vil jo være en katastrofe, hvis man har et af de år, hvor man slet ikke kommer med. Og man kan sige, Conference League er heller ikke godt nok for den her klub. Men man kan sige, som en slags sikkerhedsting, når det nu skal være. Men vi stiler efter at blive nummer et, og vi vil kvalificere os til Champions League. Men vi giver den i hvert fald et skud 100%, og så må vi se, hvor vi ender. Men Det vil være en mindre katastrofe, hvis man ikke går videre til europæisk fodbold efter sommer. Hvorfor ligger jeg og ruder rundt ned på den tredje plads? Det har vi nogle fodboldkyndige inde i trænerrummet, der må svare lidt bedre på. Men jeg tror, vi har smidt for mange dumme point i Superligaen. Jeg vil næsten ikke sige, at det har kostet at spille europæisk fodbold, men Vi har måske i de der midtuger haft nogle kampe, hvor man tænkte, der må vi ikke smide point, og så har der været noget i overtid og sådan nogle kampe, og det har bare ikke været godt nok. Så heldigvis kan man sige, hvis man skal se det på den lyse side, så er vi stadig med, men der er ikke råd til fejl. Lige her til sidst kunne jeg godt tænke mig at høre til din egen situation igen. Altså, hvad er det for nogle sådan drømme eller prioriteter, måske i højere grad, du har i forhold til det næste skridt? Altså, er det blive her i København, udlandseventyr, eller hvad er det for prioriteter? Nej, vi kigger bredt. Vi kigger mod udlandet. Lige pt har jeg, som jeg også nævnte, ikke sat mig sådan, du ved, og ned og virkelig tænkt tingene igennem.
jeg kigger, hvad der kommer, når der kommer noget, og så tager jeg det derfra. Men jeg hører dig sige udlandet, som er det det, der er øverst på prioritetslisten kontra Danmark for eksempel? Ja, øverst. Det ligger i hvert fald højt op at kigge, om der skulle være nogen, der kunne få brug for en erfaren her. Er det så det der helt, helt store eventyr, som nogen tager her mod slutningen af karrieren, altså USA, Asien eller? Umiddelbart så tyder det ikke på den, nej. Er der tilbud? Konkret? Nej. Det lyder som nogle henvendelser. Måske. Også noget attraktivt. Muligvis. Spændende. Ja. Kan du sige mere? Det er fint. Tak for det. Tak til dig. God kom. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.